Kan du gøre det? Det ved jeg ikke. Jeg har lært, at man skal tale ordentligt om andre mennesker. Du er bare hundekender. Ja. Du fik lov at spille planter. Coco, hun er bare ret stolt over, jeg tror, det er bare hun er. Jeg kan se det på hende. Hun er stolt over det. Det vil sige, dengang jeg gik dommerne. Nej, de har skifter, hvis det. Nej, de skifter dommerne. Så du bare sagt. Det er mig, der nok altid, når man er alene sidder. Nej, de skifter ikke. Nej. Hun fik en anden præmie, gjorde hun ikke? Eller hvad? Jeg ved det. Hun fik ikke noget bånd. Slet ikke noget bånd. Så fik hun en kip, eller hvad? Ja, det kan godt være. Det er også bedre end 0. Ja, det er i hvert fald. Og så fint helt sundt. Jo, vi skifter handler. Hun kommer ind, hun går ind med en Olsen. Kan det ikke, de kan få lov til. Det er også meget Det er under al kritik, de kan få lov til det. Men nej, altså, de skulle ikke have haft lov til det, men altså. Skal jeg holde kun have et sært for at blive dansk til? jo. Det gjorde det da ikke bedre, det der. Nu bruger du smid den ud, dommeren. Nu stopper jeg. Det der, det kan simpelthen ikke være rigtigt. Det kunne være meget værre. Hun kiggede bare slet ikke på Holly. Hun gik lige forbi hende. Hun gik lige forbi Holly. Kun de første, der fik CK. Tror ikke. Yes. Der skal hun bare foran René. Burde hun altså også.
Nej. Ja. Ej, så bliver det som de står. For satan. Men er det ikke René's konsort, der har øjnene? Er det Jo, Olaf? eller også er det Olaf, hvis det er helt til at finde ud af. Jeg tror, det er sammen måske. Men så er det nok nemmere, hvis den skal valpe at have den Olaf så snart. Men så skal det jo ikke... Der er inde her, der